Hey venner, og velkommen til den her video. I dag der skal vi løse en tøj-dilemma, jeg har løst, som jeg allerede har lavet sådan en gang før. Og det linker jeg deroppe in the e-card, så I kan sådan gå op og se den bagefter, at jeg den her video, så yes. Så det her er det andet afsnit af How to Style. Det første dilemma er fra en pisse sød pige, der hedder Natalia, og hun skriver sådan her: Hej Emilie, for det første elsker jeg din kanal og dine videoer selvfølgelig, og dig. Mit fashion dilemma er, at jeg har et farvet t-shirt, en rød og en orange. Jeg ved aldrig, hvordan jeg skal style dem, uden at det bliver for rodet. Jeg har nemlig prøvet at få flere farver ind i min stil, men jeg er svært ved at style dem. Du er pisse dejlig, jeg elsker dine videoer. Hilsen, Natti. Men Natti, jeg har fundet det fedeste outfit i hele verden til dig og dine farvede t-shirts. Så bare se med her. Som vi alle sammen ved, at de der denim on denim ekstremt meget sådan inde her for tiden, ikke? Så derfor har jeg selvfølgelig fundet et denim on denim set, fordi det passer røv godt med en farvet t-shirt, så pff, yeah. Der har jeg valgt den her denim jakke, hvor det her får inde i halløj, sorte får, som er mega dejligt, og det passer godt til vinteren, så vi kan holde os lidt varme her. Ja, og den koster sådan 550 kroner, og den er fra ASOS. Og så har den bare nogle fede detaljer, de her fire lommer, og det var mega sådan lækkert, lækkert, lækkert. I like it a lot. De denim pants, som man har valgt at parre med den her jakke, det er de her denim pants, som også er fra ASOS, og de koster 300 kroner, og de er så fede. Jeg ved ikke, om I har set det sådan i mine par videoer, der har jeg nævnt de her crop bukser, som jeg kan få mos. De her er ikke fra mos, de er fra ASOS, but de her, de minder ekstremt meget om mig. Så fede, og jeg er så glad for min, sådan insane glad for min. Og så den der orange eller røde t-shirt indenunder, det synes jeg er mega cool ud. Så skal vi gå ind til det blå denim set, der har jeg valgt den her blå denim jakke, hvor der igen også er det her får ind i. Det her det er bare hvidt, så du giver sådan lidt sådan et blå-agtigt. Okay. Jeg er ret sikker på, at det er den samme model som den sorte. Den her som bare er blå, den koster også 550 kroner. Mega nice. Og så har jeg valgt de her blue denim pants, fordi jeg synes, de er igen vildt fede. De boyfriend bukser, og så er de sådan, du ved, sådan foldet op ned for neden, hvilket jeg synes giver en mega fed effekt. Og de er lidt lysere end jakken, så det synes jeg også give noget vildt fedt, du ved, sådan en sådan. De koster sådan der 1500 kroner, de er også for diesel, men jeg synes bare, de er mega fede, og selvfølgelig kunne du finde andre alternativer i H&M og alle de der butikker. Jeg har bare faldt dem her, for jeg synes bare, at jeg vil simpelthen ikke, jeg vil ikke finde nogen andre bukser, fordi jeg var bare de bukser bare tænkte, bum, det er bare bukser og nødt til det her outfit. Nu tænker jeg så, skal vi have sneaks på, skal vi have støvler, skal vi have lave støvler, hvad fanden skal vi have på nu, Emilie? Så har jeg fundet de fedeste boots i hele verden. Men de her støvler er i hvert fald fra Nelly, og det koster 500 kroner. Det er virkelig billigt for de her støvler, og så har de det her cowboy look med det her broderet, ved det der. Hvis du har lyst til at tilføje noget ekstra til det her outfit, så kan du tilføje en hue. Ja, har en obsession med huer. Det her, efter jeg købte den her, ikke, jeg har haft den på sådan non-stop, fordi jeg lyver ikke. Jeg har haft den på så hele dagen i skolen i dag. Jeg er virkelig sådan der. Den her, den er så Sarah, ikke? Men i hvert fald, så har jeg nogle huer i en weekday, fandt jeg på hjemmesiden, og der er de i mange mulige farver, og der kommer også en hue længere inden sådan i den her video. Der er i hvert fald også en sort hue, og den er mega fed, koster 100 kroner på weekdays hjemmeside, så ja tak, ikke? Så Nancy, jeg håber pisse meget, du bruger min advice, så yes. Så har vi en, der hedder Anna-Sophie, som skriver sådan her: Hej Emilie, jeg ved godt, det er lidt tidligt, men har du nogle idéer til, hvordan man kan style en sort, lang bukkestræk til nytår? Det skal være, at det skal ikke være voldsomt festligt, det bare skal være hos en veninde, men det må selvfølgelig gerne skille sig ud fra en normal hverdagsoutfit, hvor er du røvdejlig. Jeg vil hjælpe dig, fordi de her nytårsoutfits, de er fucking svære, og man aner aldrig selv, hvad man skal på til nytår, så derfor har jeg sammensat det her røvnice outfit, som ikke er for meget, men det har bare den her, jeg synes, det er fedt, men du kan tilføje nogle smykker og alt muligt fint til det her outfit, så yeah. Men til jakke har jeg i hvert fald valgt den her grønne frakke fra ASOS, som er pissefed. Den har den her kakkegrønne farve, og den er ikke sådan helt vildt lang, den er sådan knælang, og jeg synes bare, den er mega fed, og jeg synes bare, grøn og sort, det ser bare vildt fedt ud sammen. Så har jeg valgt de fedeste støvler, som er i centrum i det her look. Og de her sko, de er fra ASOS, og de koster kun 380 kroner. De her sko er ret højhælede, men da jeg synes, at outfitet er ret sådan chill i det, og det er sådan en sort buksedragt, der ligesom er den her grønne jakke, jeg synes jo godt, at skoene må gøre. Det her, altså virkelig bare ved at bare smadre outfitet fuldstændig i alle stykker, ikke? De er spidse, de er høje, de er sådan pink velour-agtig-ish. Du kan selvfølgelig vælge sko, der har en lavere hæl, men jeg synes bare, at skoene er bare det, der skal sige boom. Jeg håber, du bruger min hjælp, og at du overvejer, hvad jeg har drøftet. Jeg håber også, at I andre får noget inspiration, hvis I tænker, ej, det lyder meget fedt. Så har jeg egentlig fået ekstremt mange sådan spørgsmål om, hvordan fanden man skal style sin grå Nike hoodie. Og der ser jeg bare en grå Nike hoodie som noget af det mest simple, du overhovedet kan style. Men hvis der er, folk tænker, okay, jeg smider lige bare et par sorte jeans, et par sneakers og en leder jakke ud over, der ender man bare altid. Gør man ikke det, hvor man ender? Man ender bare altid med bare at smide noget enkelt indunder, fordi at, hvad fanden skal man gøre? Men den her Helena, hun spurgte mig i hvert fald, og hvordan fanden man skal style sin grå Nike hoodie. Og mit svar er så, du smider de her cropped sorte bukser indenunder. De får monkey dem her, og de er sindssygt meget dem, jeg har. Det skiller også lidt ud for sådan mængden. Så har jeg valgt at tilføje på støvler fra H&M, som er de her ankle boots, som koster 350 kroner. De her støvler får til sort, kakkegrøn og sølv. Dem jeg sådan vil hæve, det er mit de sølv støvler.
For hold nu kæft, hvor er de fede. Men hvis du tænker, det er lidt for våde til mig, så er det også de sorte støvler, og du kan selvfølgelig også finde andre støvler. Så de får H&M'er koster ikke sådan forfærdelig mange penge. Udover den her sådan skrå Nike hoodie, der tror jeg faktisk, at en af mine veninder, der hedder Mathilde, har den her jakke. Jeg har fundet på Asos, og så er det den her jakke, som det er den her bomberjakke, som koster sådan 780 kroner, så det er også lidt dyrt, men den er fucking fed. Så den her grønne jakke, som har det her, hvad er det, sådan en pels? Jeg ved ikke, hvad det er, det er lidt sådan lidt tør pels, men den er også sygt fed, og jeg tror også, den varmer ret meget. Det er bare et stilet outfit, og det er så fedt. Så Helena, jeg håber simpelthen, at du bruger mit advice til et eller andet fis, og ja, jeg håber også, at I andre fik noget inspiration, hvis det er, I tænker, god idé. Så skriver Finestang her. Fuck er lost på min styling i min oversized bomber jacket. Det her outfit, det er det fedeste outfit i hele verden. Det der fik mig til at vælge den her hoodie, jeg har taget med i det her outfit, det er fordi jeg var inde i Urban Outfitters, og som I ved, så elsker jeg Urban Outfitters af helvede til. Jeg har bare ikke råd til deres tøj derinde, så det er sådan pikke nederen. Ja, jeg gør. Undskyld. Det er den her sorte hoodie, hvor der står orange med orange skrift, så er der suspekt. Den koster sådan 500 kroner eller sådan noget. Det dur står bare på det 3D-agtige måde, når du sådan bevæger dig. Så står det sådan et 3D der suspekt, og det ser bare sygt cool ud. Undskyld, det ser ikke sygt cool ud, så mega cool ud. Til bukser har jeg selvfølgelig ikke valgt på sorte bukser, fordi så bliver det ret så fucking boring. Men hvis du har en sort bomberjacket på, så har du den her sorte hoodie, og så kommer der på sorte bukser. Det magter vi simpelthen ikke, og det er virkelig alt for kedeligt til den her test her. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har valgt de her high-waisted jeans fra Gina.dk, og det koster 400 kroner, så det er ikke sådan vildt meget, men det er dyrt for at sælge til Gina.dk, I don't know. Altså, hvorfor er det ikke mit det her? Fordi hold nu kæft, hvor er det fede. Det er de her lidt trompetbukser, uden at de går ud, men de går bare lige ned. Jeg tænker bare, at de går mega godt til det her, så... Yeah. De her sko, ikke? Fuck, hvor er de ikke alle smag, men nej, hvor jeg elsker dem. I kender dem sikkert godt. De her Puma X-Ray Anna Creepers Something i den her camouflage orange brændte farve. De her sko synes jeg bare er fucking fede. Undskyld, jeg bander, men de er så fede. Fordi de har det her camouflerede look, de her Puma'er, som sådan er camoufleret, you know, ikke? Og så har de her sorte, som passer pissegodt til hoodien, og de orange, som passer til hoodien. Og det er så fedt, prøv at. Ej, hvor er de fede. Og de her, de vil gå så godt til det der outfit. De koster 1.100 kroner, jeg synes ikke, det er sådan mega dyrt, men jeg synes, det er lidt dyrt. Og de er for negative. Hjemmeside, du kan sikkert også godt få mini naked, men ja. Yeah. Og for at toppe det hele af og give det endnu et af det her orange twist, så har jeg fundet den her orange hoodie fra Weekday. Og den tror jeg bare vil matche skide godt med de her creepers, den her hoodie, hvor der står suspekt på, og så kommer den her hue, som ligesom er sådan, så sådan du, ikke? Jeg vil godt, hvad jeg mener. Det sidste dilemma for i dag er fra en, der hedder Maja, og hun skriver, hey Emilie, først vil jeg lige se dit kanal, og min cool inspirerende. Mit dilemma kommer her. Jeg har nogle sorte kontorbukser, som jeg virkelig elsker. Problemet er bare, at jeg mangler idéer til, hvordan jeg kan style dem, uden at det bliver for kedeligt. Jeg håber, du kan hjælpe. Jeg ved ikke, vi fornemte det, men grøn kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Og gennem den her video har jeg brugt sådan meget grøn. Det bliver jeg ved med at gøre. Har jeg allerede det her outfit før? Bliver det godt ikke i tvivl? I hvert fald den her kakkegrønne jakke, det er sådan en lang frakke, den er mega fed, den koster 900 kroner, og den er fra Nelly. Den er fra rigtig fra mærket Topshop, så der kan I også begynde at finde den. Jeg har faktisk set den i en Topshop, jeg er ret sikker på. Den er mega cool og mega fed, så hvis du sådan tænker sådan, at den var måske sådan lige noget for dig, synes jeg klart, at du skal gå ind og prøve den, give den et skud eller et eller andet fis, så synes jeg, den er mega cool. Fordi at businessbukser er en meget hverdagsagtig ting, og det er meget mere god til hverdag, så inde på Nelly har de her sko på tilbud, som koster fucking 190 kroner lige nu. Og normalt koster de kun sådan 380, så det er fordi det er sådan. De er dog ikke kakkegrønne, de er armegrønne, så næsten, den er der næsten, ikke? Hvis du finder et par kakkegrønne sko til den her jakke, så er det spot on. Og jeg synes, de er mega fede, de er ret spidse i det. I det? Hvorfor siger I det? De er ret spidse i det, og du kan også få dem i sort derinde. Og igen kan du tilsætte en grøn hue, og ja, yeah, min er fra Zara. Så nu ved I, at der er en fra Zara, som er grøn. Den her, den er sådan, hvad er den egentlig? Min hue er sådan den her grønne farve, så... Så yes! Så Maja, jeg håber, du bruger til noget, og jeg håber selvfølgelig også alle jer andre med sorte businessbukser, hvor I bare tænker, hvad fanden skal jeg gøre, kan bruge det her til noget. I hvert fald bare sige tusind tak, fordi det video, det er jeg virkelig, virkelig glad for. Hvis I godt kunne lide, husk at smide et like. Hvis I godt kunne tænke jer flere af de her dilemmaer, så må I meget godt skrive ned under. Og det hele foregår på min Instagram, så hvis I ikke følger den, så er det Emilie Brytting V. Så håber jeg, I har det nice, og så ses vi selvfølgelig snart i min næste video. Hej hej!